så YouTube. I dag, der skal vi lave et nyt world. Ny. Lige meget. Og sådan helt flat. Og her skal vi bare have lavet nogle bygninger. Og ja, jeg har too many items. Jeg skulle også mene, at jeg har jeg har også single player kommando. Og nu laver vi bare en fin lille bitte kommando. Sæt 18. Kan man ikke det? Kan man virkelig ikke det? Sæt 18. Hvad? Så kan jeg ikke finde ud af at bruge det. Ja, vi skal til at have lavet et eller andet her. Så jeg vil ellers gerne have brugt det til at have lavet en... Nej. Vi skal have lavet et hotel. Og det kommer sådan over flere afsnit. Så bliver dejligt. Der. Det bliver sådan lidt. Det bliver et højhus hotel. En, to, tre, fire, 5. Lad et højhus hotel, så vi kan få lavet, og det skal nok også have nogle kontorer og sådan noget. Her inde i bygningen. Så det bliver meget fint. Så. Ja. Og hvad er den her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 20 den der vej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Og det skal den simpelthen være, fordi at så er den sådan nogenlunde lige stor på hver sin side. Hvad den der, den 2 længere, men ja. Det er i hvert fald det, vi skal have arbejdet med her. Og det bliver det her gulv. Det kan godt være, at det kommer til at tage noget tid, alt det her. Jeg skruer lige ned for det her. Skal jeg ikke lige finde ud af det?
ja, det er i hvert fald det der, vi lige kommer til at få rodet lidt ved her. Det bliver ufattelig højt. Kommer op over skyerne. Eller det er i hvert fald målet for det her. Det her, det er så episode 1 ud af 1. Jo. Episode 1 ud af første ting, der vi skal bygge. Og jeg ved ikke, hvor mange episoder den her, den kommer til at gå over. Men det er stadigvæk episode 1. Det er det bare sådan. Et lille for sjov gem. Og nej, jeg kan ikke finde ud af at lægge. Eller så mange ser heller ikke mine videoer, at jeg begynder at gøre det. Så ja. Men så skal vi også have sat nogle lys her. Og ja, det hele det bliver fint. Hele det bliver fint til sidst. Sådan der. Så bliver det fint gulv. Den er, jo, den har en midte. Den her. Så. Den mørke, den skal nok være inde i midten. Ja, det skal den. Skal den nok helst være. Men ja. Jeg ved ikke, hvad de her videoer, de kommer til at hedde. Jeg synes stadigvæk, det er lidt højt. Det var bedre. Men ja, jeg har ikke fået optaget så meget, som jeg gerne ville her på det sidste. Og grunden at den første video, jeg nogensinde lavede, den ikke er på YouTube mere, fordi jeg glemte at slå en mikrofon til. Det var ærgerligt. Det var virkelig ærgerligt. Ja, det var det faktisk. Ja, det var det faktisk. Så. Men det synes jeg var så ufattelig ærgerligt, og jeg var så sur over det, at jeg simpelthen besluttede mig for at slette alle mine gem. Alle mine gem slettede jeg, fordi jeg var træt af det. Så. Daily. Alt det inderste, det bliver bare det her. Så. Nu er det load 3. Og det glød lige ved mit øre. Det er sådan. Skal jeg sgu lige lave den skærm lidt større. Og nu glemte jeg kraftigt at tage tid på, hvor lang tid det var.
fuck. Men jeg slutter sgu, når jeg lige har fået lavet den her kant færdig. Og så skal jeg lære at tage tid på, hvor lang tid videoerne de bliver. Så laver jeg også lige de her kanter om. Så det bliver jo fint. Men det var det, YouTube. Vi ses.